Jeg vil godt fortælle lidt om et andengrads polynomie. Et andengrads polynomie har forskriften f af x er lige med ax i anden plus bx plus c. A, b og c kaldes koefficienter, og det ax i anden er andengradsleddet, bx er førstegradsleddet, og c er konstantleddet. Alle bogstaver i vores andengrads polynomie har en funktion, når vi skal tegne vores graf. Grafen man tegner hedder en hyperbel, og den ser nogenlunde sådan her ud, eller sådan her ud. Nogenlunde. Det kommer an på, hvilket tal vi putter ind i vores funktion. Hvis vi starter med a-tallet, så hvis a-tallet er positivt, så vender benene opad. Så det vil sige, her er a positivt på den her hyperbel. Og hvis a er negativt, vender benene nedad. Så det vil sige, her er a negativt. Hvis a er negativt, hvis vi tager b'eren nu, hvis a er negativt, så hvis a er positivt, så rykker b mod venstre, og hvis a er negativt, så rykker b mod højre. Så hvis vi tager det graf med ind i et koordinatsystem, altså b, den rykker grafen vandret i vores koordinatsystem. Så hvis a er positivt, så er vores koordinatsystem her. Hvis a er positivt, så rykker b mod venstre, så det vil sige, så vil grafen ligge herover, og hvis a er negativt, så rykker grafen mod højre herover. Det sidste er c-tallet. C-tallet bestemmer skæringen med y-aksen. Rødder i et andengrads polynomie er der, hvor vores funktion skærer i x-aksen i et koordinatsystem. Det vil sige, hvis vi har et koordinatsystem her, sådan der, og det her er 1, det her er minus 1, og vores hyperbel går sådan her, sådan cirka, så vil vores rødder være 1 og minus 1, da det er der, vores hyperbel skærer i x-aksen. Der er nogle regler for skæring med x-aksen og i vores funktion, eller i vores koordinatsystem, og det er, at hvis vores diskriminant er mindre end 0, så er der ingen skæringer i x-aksen. Og hvis d er lige med 0, så er der en skæring, og hvis d er over 0, så er der 2 skæringer i x-aksen. Så det vil sige, at hvis vi har et koordinatsystem hernede, hvor dårligt så koordinatsystem her, og d er mindre end 0, så kan vores hyperbel ligge hernede for eksempel. Og hvis d er lige med 0, så vil det sige, at toppunktet lige rammer x-aksen, så er der kun en skæring. Og hvis d er større end 0, så vil der være 2 skæringer, så vil den kunne lægge sådan her. Skæring både der og der. Formlen for at finde rødderne, hvis du har en forskrift, eller hvis du har et andengrads polynomie, er minus b plus minus kvadrat d divideret med 2a. Og sådan finder du rødderne, og det var ja. Jeg vil gerne udlede toppunktsformlen af en parabel, der har forskriften y er lige med ax i anden plus bx plus c. Som vi kan se her, så har vi allerede x-koordinaterne til c, men vi skal bruge x-koordinaterne til a. Og det gør vi ved at sætte x0 ind på x's plads i vores forskrift. Vi ved allerede, at f af x0 er lige med c, så den kommer til at hedde ax0 i anden plus bx0 0, plus c er lige med c. Så hvis vi minuser med c på begge sider, får vi ax0 i anden plus bx0 er lige med 0. Så sætter vi udenfor en parentes, så får vi x0 parentes ax0 plus b parentes slut
er lig med 0. Nu kan vi så bruge 0-reglen. Så vi har x0, parentes ax0 plus b, parentes slut, er lig med 0. Så det vil sige, at vi får x0 er lig med 0, eller ax0 plus b er lig med 0. Hvis vi regner lidt ud på den her, så får vi x0 er lig med 0, eller x0 er lig med minus b divideret med a. Grunden til, at vi gør det, er, at vi siger, at vi minuser med b på begge sider, så får vi minus b, derefter så dividerer vi med a på begge sider, så får vi minus b divideret med a er lig med x0. Og minus b divideret med a er x-koordinaten til a, men da vi skal finde x-koordinaten til toppunktet her, så skal vi dividere med 2, eller gange med 0,5. Det vil sige, at vi siger minus b divideret med a gange 0,5, hvilket giver minus b divideret med a gange 2, eller 2a. Så har vi faktisk vores x-koordinat til toppunktsformlen. Nu har vi fundet x-koordinaten til vores toppunkt. Nu mangler vi bare at finde y-koordinatet. Det gør vi ved at sætte minus b divideret med 2a ind på x' plads i en forskrift. Minus b divideret med 2a, det var det, vi fik x-koordinaten til at være i vores koordinatsystem. Så det sætter vi ind på x' plads. Det er godt her. F af minus b divideret med 2a er lig med a gange minus b divideret med 2a i anden, plus b gange minus b divideret med 2a plus c. Når vi får reduceret det ned, indtil det ikke kan blive reduceret mere, kommer det til at stå minus b i anden plus 4ac divideret med 4a. Minus b i anden plus 4ac er næsten det samme som diskriminanten. Diskriminanten er b i anden plus 4ac. Det er så, man regner diskriminanten ud. Men faktisk kan vi sige, at det er jo det samme, bortset fra det her fortegn. Så i stedet for at skrive det lange udtryk op, så skriver vi minus d divideret med 4a, hvilket er vores y-koordinat. Så den samlede formel for toppunktet er lig med minus b divideret med 2a, minus d divideret med 4a. Og det er sådan, man finder toppunktet i hvis man har en forskrift, et andengrads polynomium.